Hej, jeg hedder Torbjørk. Den 10. september kan du møde mig i Herning Kongrescenter, hvor jeg i et 2 timers langt foredrag vil fortælle dig, hvorfor gazeller hverken får bumser eller hønserøv. I løbet af aftenen vil du blive meget klogere på, hvad det er, der stresser kroppen, og ikke mindst, hvordan det påvirker din hud og dit udseende. Og i disse tider, hvor mange kvinder og et stigende antal mænd også går mere og mere op i deres udseende, så er jeg helt sikker på, at du vil ikke være de informationer, jeg har til dig foruden. Jeg vil fortælle dig om stress og mad og supermad og produkter. Jeg vil fortælle dig om, hvordan gazeller de reagerer på stress ude i naturen, og hvad vi egentlig kan lære af dem. Her hvor jeg befinder mig i øjeblikket, er der godt nok ikke nogen gazeller. Jeg er i mit kære Island, og jeg har gået rigtig mange kilometer i bjergene og besteget klipper, og jeg er totalt afstresset og afkoblet nu, så jeg er så klar til at møde dig den 10. september i Herning Kongrescenter. Jeg glæder mig rigtig meget til, vi ses.